og velkommen til. I den her video der skal du høre lidt om, hvad Kellerup kan. Lige nu der står vi midt i byen. Vi står på torvet. Det er et godt og aktivt torv. Der er mange butikker. På torvet kan man også holde store arrangementer. Og den sidste lørdag i måneden, der er der torvdag. I Kellerup er der også et helt industrikvarter med masser af arbejdspladser. Man kan også meget nemt komme rundt i landet, for det tager kun cirka 10 minutter til Silkeborg-Herning motorvejen. Fra Kellerup kan man inden for en time komme helt til Aarhus, Struer eller Billund. Der er også en lille bonusinfo. Det er, at hver eneste fredag, der kommer der en fiske- og ostebil til at holde herude. Her i Kellerup, der har vi faktisk også Silkeborg Kommunes største skole, Trekløverskolen. Den er fordelt ud på 3 matrikler, og i 7. klasse, der samles de alle sammen her. Vi har også vores helt eget bibliotek. Lidt uden for midtbyen, der kan du finde et væld af forskellige områder til sportsaktiviteter. Her findes alt fra fodbold til tennis, skydning, petanque, croquet. Nogle af de sportsgrene, som ikke egner sig til udendørsaktiviteter, kan man gå til i Arena Midt, Kellerups Sport- og Kulturhus. Her spilles der både håndbold og badminton, og der bliver dyrket gymnastik og fitness. Her centralt i Kellerup, der har vi den gamle biograf. Det er et borgerkulturhus, hvor der bliver spillet koncerter, der kan være andre sociale arrangementer. Der er faktisk flere forskellige samlingssteder i byen. For eksempel er der Alhuset og Mosaikken, som man kan booke til foreningsaktiviteter. Her er også masser af potentielle områder til udvidelse af byen, som lige nu ligger hen i smukke landlige landskaber. Du kan også tage på tur i Krabbes Grønne Ring. Det er et 10 km langt naturbælte, som går hele vejen rundt om Kellerup. På din tur kan du møde skov, åbne vidder, åløb og det lokale kogræsserlavs kreaturer, der yder naturlig pleje af arealerne på nogle strækninger af ringen. Udover ringen rundt om Kellerup, så vil du også kunne færdes rundt i byen på mange af de mindre stisystemer. Børnene kan fx nemt komme til og fra skole, uden at skulle ud i trafikken. Nysgerrig efter at vide mere? Så tjek vores lokale kanaler. Vi har både Facebook, Instagram og vores egen hjemmeside. Søg på 8620 ved din foretrukne ejendomsmægler.